Den næste taler, det er Martin von Haller Grønbæk fra Bender von Haller Dragsted. Han er advokat, og yderligere præsentation, det vil jeg overlade til dig selv. Det vil jeg ikke engang have med. Nej, det er fint. Tak. Jeg skal bare... Det er første gang, jeg tog. Ja. Jamen, det bliver spændende. Så bliver vi begyndt at snakke for jer, tror jeg. Ja, det er okay. Nå. Jeg skal tale om creative commons, og prøve at komme lidt ind på, hvad creative commons er, hvorfor man skal bruge det, og hvordan man kan bruge det. Creative commons er basalt set et sæt licensværktøjer. Det synes jeg, I skal tænke på. Det er nogle værktøjer, I kan bruge. Det er noget, der stammer fra et behov, som man opfattede, eller som man så i forbindelse med internettets kommende digitalisering, at man altså havde behov for at kunne dele indhold på nettet på en lovlig måde. Man fandt ud af på det tidspunkt, at man sådan set gerne ville være fri for ophavsretlige begrænsninger, men det fandt man ud af også, det kunne man ikke komme, for ophavsretten er her for at blive. Så man fandt ud af med baggrund blandt andet Naming og Lawrence Lessigs tanker, at i virkeligheden skulle man lave et hack på ophavsretssystemet, og det er i virkeligheden, hvad Creative Commons består af. Det er et hack på systemet. Det bygger på ophavsret, det er meget vigtigt at sige, det er ikke noget, der er cancer for ophavsretssystemet, det bygger på stærk ophavsretlig beskyttelse. Alt, hvad man frigiver under en Creative Commons licens, foredrer, at den, der har rettighederne efter ophavsretten, giver en licens, i det her tilfælde Creative Commons licens, til andre bruger. I kan også se, det, finde det, det er meget baseret på open source-tankegangen, og de licenstyper, der findes, er i høj grad inspireret af de fundamentale tanker inden for open source-licenser. Ligesom open source licenserne, så har alle Creative Commons licenser nogle forskellige friheder. Og de friheder, det er, at alle, der har et open source Creative Commons baseret værk, kan få lov til at kopiere så meget, man har lyst til, og videre distribuere så meget, man har lyst til. Det er frihed. Men så kan man også lægge nogle betingelser ovenpå. Man kan sige, at den, som har et Creative Commons baseret værk, skal altid give attribution, altså fortælle, hvem det er, der har lavet værket, hvem der har ophavsretten, og det skal respekteres også, når man videre distribuerer. Det kan man vælge at lade være, men hvis man gør det, så bruger man det her. Man kan også vælge at sige, at det her værk må bruges kommercielt, ikke kommercielt, hvis man ønsker, at det kan bruges til alt muligt, men det er ikke for eksempel til at tjene penge på hver andre, ja, så putter man det her mærke på. Og det er jo forskelligt for en open source licens, for eksempel. Man kan også sige, at den ret, man har som enerettighedshaver til noget om, at man ikke må lave afledet værket, det kan man også afskrive og sige, at man kan sådan set godt som udgangspunkt lave afledet værker. Man kan også sige, at det må man ikke gøre, og hvis man ikke vil have lov til at give lov til at gøre det, så sætter man det her mærke på. Og endelig, hvis man så siger, at du må godt lave afledet værker, så kan man ligesom inden for open source sige, at hvis du laver afledet værker, så den rettighed, du har til det afledet værk, den skal du lade blive i den fælles kommende, altså dele på samme vilkår, og så den oprigtige licens, copyleft, som vi kalder det på open source området. Og så kan man altså kombinere alle de her forskellige måder. Alle skal give frihederne, dem skal man have, dem kan man ikke tage væk, men man kan kombinere Creative Commons licens på de her mange forskellige måder, som vi kan se her, og vise det relativt klart behov af de her ikoner. Hvordan man så gør det? Jamen, det er også meget enkelt, for man går sådan set ind på Creative Commons hjemmeside, eller på nogle af de plugins, der findes, det de fleste CMS'er, og indfører blot, hvad er det for en licens, man kan gøre, det bliver man så grædt igennem via et online-værktøj, det er sådan set relativt enkelt. Der bliver så genereret nogle forskellige koder. Der er en menneskelig læsbar kode, som alle kan læse, så er der noget, som maskinerne kan læse, det kan løbe ned i HTML-filerne eller XML, og så er det, som ingen mennesker kan læse, altså umennesker, advokater, kan læse, det er en licens. Det gør så også den maskinbare måde at læse tingene på, gør, at det er relativt let at finde ting på nettet, for man kan gå ind på Google og Flickr og Yahoo og søge specifikt på indhold, som under advanced search kan defineres på, hvilken licens man ønsker at kunne benytte det til. Det er globalt. Der er ca. 130 lande, tror jeg, hvor man har Creative Commons chapters, ligesom her i Danmark. Så der er en lokal version af mange steder. Og det betyder altså, at det her kan anvendes i alle lande, og der er ikke de internationale barriere, som normalt er. Licenserne er uigenkaldelige. Når du har lagt noget ud i en open source, i en Creative Commons licens, skal du ikke kalde det tilbage, og så fanger bordet. Men bordet fanger selvfølgelig ikke længere, end værket er ophavsretligt beskyttet. Så den dag, at der ikke er ophavsret på værket, så er der selvfølgelig ikke nogen licens mere. Så går det tilbage. Vi har også et forhold til public domain, altså alle de værker, der ligger uden for ophavsret. Den kan man jo ikke frigive under en Creative Commons licens, fordi man har jo ikke retten der uden for copyright til at frigive det. Men der kan man altså også tilføre sådan en licens, der siger, at det skal ligne copyright. Man forsøger også på open source, eller Creative Commons licenser til databaser,
Det er ikke helt så passende, men det kan man godt gøre. Men man kan, jeg vil anbefale, at man vil benytte nogle andre licenser til specifikke databaser, til f.eks. OpenStreetMaps og hvad der gør. Det her er ikke en antitese til forretning. Der er enormt mange, der bruger Creative Commons licenser på samme måde som open source licenser til at tjene penge. Det kan man også bruge i kulturinstitutioner, det kan man bruge i private organisationer. Det her er bare spørgsmålet om, hvordan man tilrettelægger licensvalget efter ens forretningsmodel. Og det er de facto standarden, der bruges af den amerikanske regering, EU, det gamle IT-tilstyrelsen, Statsmuseum for Kunst, og endelig det mest konservative sted, vi kan finde i Danmark, Mærsk har lagt sin presbillede derude under Creative Commons licenser.